Velkommen til. Mit navn er Martin Kold, og i den her video vil jeg gennemgå mine præferencer for pitching. Det du skal starte med, det er lige at have tre jern ud over det du vil slå med, og jeg vil lige vise hvad du skal bruge dem til. Det første skaft, det skal du lægge, så det peger derhen hvor du gerne vil have bolden til at lande. Det næste skaft, den lægger du, så køllehovedet rører køllehovedet, og grip rører grip. Og det her, det er din fodlinje og din skulderlinje. Og det sidste skaft, det placerer du vinkelret på mållinjen. Og det skal være din boldplacering. Det der er rigtig vigtigt i pitching, det er, at vi rammer bolden og køllehovedet på vejen nedad, og at vi rammer bolden, før vi rammer underlaget. Det er det, den her opstilling skal hjælpe dig til. Nu er skafterne placeret, og som jeg sagde, det er din mållinje, det er din fod- og skulderlinje, og det her, det er boldplaceringen. Det vi skal vide i pitching er, at det laveste punkt i vores sving, det er cirka under brystbenet. Så når jeg tager og drejer opstillingen en lille bitte smule mod venstre sammen med det nummer to skaft her, jamen så er det for at sikre mig, at det laveste punkt i svinget, brystbenets orientering, er på målsiden af bolden. Herfra der sørger jeg for at have lidt mere vægt, cirka 60% vægt på mit venstre ben, og jeg søger efter at have boldplacering til at være midt imellem hælene. Og herfra, der er det at sørge for at dreje tilbage og dreje igennem hele tiden med mest vægt på det venstre ben. Så med den her simple opstilling, der skulle du gerne kunne sikre dig selv optimal kontakt på din pitchslag, god højde, god stop når den lander. Tak fordi du kiggede med.